Up, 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 up. Du er på. Shit. Året er 2039, og det er Søndagsavisen. Verden er opdelt og plaget af livsopfattelser. Vores verden er blevet et stort mix af folk, der ser anderledes på måden, livet leves på. På den ene side har vi muslimerne, og på den anden side har vi de kristne. Religiøse radikale grupper er sprunget voldsomt op i alle 7 kontinenter på jorden. Og det endnu større problem er, at der ikke kun 2 sider. Det er en 4-takket, 8-takket, det skulle næsten en cirkel. Det kan godt være, at vi sagde, at der var mange kulturelle og religiøse koalitioner før i tiden. Men nu er vi veganere, økologifanatikere, muslimer, kristne, buddhister, hinduister og jøder. Listen kan blive ved. Her viser vi videoer af en gruppe terrorister. صليل الصوارم نشيد الأباء ودرب القتال طريق الحياة فبين اقتحام يبيد الطغاة وكتيم صوت جميل صدى صليل الصوارم. Bomb has been planted. Jeg undrer nok over, hvorfor jeg angriber folk som disse. Kristne, som bor i Vesten. Det er min pligt, at jeg skal føre krig mod dem. Alt det Gud har forbudt er tilladt, og alt det Gud har tilladt er forbudt i deres land. Fuck, mand, jeg mødte hende der dame i går. Hvad fanden? Hvor fanden er du? Ja. Wala. Vi fik se for at redde menneskeheden, for at finde deres landsråd spreder sig. Jamen det er vores land, derfor slås vi imod dem. Det er terrorist, det var. Ja. Hvorfor skal du dræbe alle disse mennesker? Det skaber et rigtig slemt og ubehageligt dukkha i verden, når der føres krig og mennesker dræbes. Du ved sikkert ikke, hvad dukkha er. Det betyder lidelse. Du er nødt til at finde roen i dig selv, før du begynder at dræbe alle andre. Ved at finde roen i dig selv, kan du komme til nirvana og blive Buddha, ligesom mig. Hej hej. Hvad mener du, bro? Disse kollisioner er sket meget gennem tiden. 9/11, som er et af de værste angreb. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ikke kun religiøse angreb har fundet sted. Også naturelskere og veganere. I Danmark og verden over har svineproducenter måttet bukke under for de mange sabotager og hærværk på farmerne. Og det er ikke kun svineproducenter, der lider. Også resten af verdens dyrekødsproducenter. I spidsen er der den rappende gale kvinde. Ja, sådan fucking veganer. Har I prøvet vegansk mad før? Nej. 2, 3. Yummy! Seriøst, hvem gider af det? Ja, den har vi hørt mange gange. Og især nu, på grund af den stigende kannibalisme i Afrika. Ikke kun firmaer har måttet bukse under for ændringer i verden. Afrikanere, kongolesere, nigerianere, kenianere osv. Alle fra den fattige side får ikke nok at spise. Det kan godt være, at vi kaldte det et problem i 2018, men nu vil man kalde det et meget større problem. Professor Walla El Diablo har for nylig udgivet en bog netop om den problemstilling med livsopfattelser. Her er hans mening til, hvordan roderiet skal fikses. Jeg tvivler på, at kristne mennesker beder 5 gange om dagen, og jeg tvivler stærkt på, at folk fra Mellemøsten vil flæskesteg med sovs og kartofler. Vi opfatter lidt forskelligt disse religioner, men er der en løsning, så alle mennesker kan enes over alt i verden? Jeg tror ikke, der er en løsning på det. Der skal ske et mirakel for, at det kan lade sig gøre, at alle mennesker kan enes på den planet. Vi er for mange mennesker på planeten, og derfor vil det være rigtig svært for alle mennesker at mene det samme og tro på det samme. Det står i min bog, som jeg lige har skrevet. We out.